Ikke med ost. Hvad laver du? Emma, jeg skulle lave en video med dig. Jeg skulle lave en video med dig, så jeg laver nogle parfilm. Kan du sige noget? Hvad laver Emma så i sin hverdag? Emma har glemt dig at vaske sit hår nu. Jeg har... Jeg laver... Hvad er det problemet? Hvad er Emmas problem? Det er Miki. Han kan rigtig gerne en lortkage. Hvorfor er det, du synes, at Mikkel han er Det her afro. Så siger jeg... Jeg har vældig kort. Læg mig nok på det. Nej. Et fitnesskort med. Men Rush promo. hvad synes du om Emma fra A-klassen? Du om Emma fra A-klassen. Hvor spørger vi Mia? Hvad synes du om Emma? Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Blandt bitch. Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Hun er cool nok, fordi hun stemmer på mig som vært. Så tusind tak. Emma? Hun er rigtig klam. Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Hun er rigtig sød. Har hun ikke kopieret dit navn? Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Svar mig. Kom alligevel. Det har jeg. Hvad synes du om Emma fra A-klassen? Det er super. Hvad synes du om Emma? Hvad synes du om Emma? Emma hvem? Fra A-klassen. Hun er sød. Jeg kan lide hende. Du skal ikke sige det til nogen. Så må der bare lave I kaffe uden mig.